Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis jeg glæder min video, kan lide dem, så like og subscribe. Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Jeg har spekuleret lidt på, hvad Deadpool han egentlig sidder og laver inde ved sin computer. Man kan jo se, at han sidder og spiller. Så jeg synes lige, vi skal prøve at kigge på, hvad det egentlig er, han sidder og spiller. Gå ind og så tryk minus herop og gå hen på Deadpools hoved. Og der kommer et spil frem. Spillet, det er sådan set rimelig simpelt. Det er, at man skal egentlig undgå en masse små ting, der er på banen. Og så skal man sørge for at ramme maden der. Jeg tror, det er hans burritos. Det er lidt svært at se. Men prøv en gang, og jeg synes, det er en rigtig god fornøjelse. Thank you.